Jamen hvad så YouTuber, velkommen tilbage til en ny video her på kanalen, hvor vi i dag laver en live commentary i Modern Warfare 3. Der er kun 4 spillere på enemy-holdet lige nu. Det skal man ikke helt nok til mig, vil jeg mene. Men fuck det, vi prøver alligevel. Jeg ved ikke helt, hvor de er henne lige nu, enemy-spillerne. Herop. Sådan der. Men det der er lidt spøjst i dag, det er, at jeg ikke spiller med specialist. Jeg tænkte, jeg gerne vil vise jer et gameplay, hvor jeg ikke har specialist på. Fordi jeg tror aldrig, jeg har uploadet et MV3 gameplay uden specialist. Og her tænker jeg selvfølgelig på min gamle kanal. Fordi det er det første MV3 gameplay på den her kanal. Men på min gamle kanal, der tror jeg faktisk ikke, jeg har uploadet et MV3 gameplay, som ikke var med specialist. Og det er fordi, jeg altid har gået efter MOA-apps med specialist, når jeg spillede. Men i dag, der går jeg så efter noget andet. Jeg ved ikke, hvad jeg går efter. Jeg går vel bare efter kills, I guess, nu når jeg har killstreaks på. Skal vi se. Det kunne være rigtig fedt, hvis jeg kunne komme op rent faktisk og få mine streaks også. Det er meget sjældent, at jeg spiller med streaks i det her spil. Fordi jeg bare foretrækker specialist generelt. Men jeg elsker virkelig Modern Warfare 3, og det er derfor, at jeg gerne vil lave en video med det på min kanal. Og jeg tænkte, live commentary ville være en god måde at gøre det på. Og selvfølgelig, hvis du nyder den og gerne vil se mere, så husk nu at klikke like på den. Det betyder helt vildt meget for mig, så kan jeg også godt se. Så kan jeg også godt se, hvad det er, jeg skal lave mere af. Og så håber jeg også, at du vil skrive en kommentar med, hvilket spil, som du gerne vil se, jeg skal lave i fremtiden. Hvilket Call of Duty spil. Eller også, hvis der er andre first person shooter spil. Det er jeg også åben over for. Ej, så kommer de bagfra, what? Hvordan fanden kan det lade sig gøre det der? Hvor sidder ham derhenne? Det er mit kill team. Det var det ikke. Det giver de ikke mange fucks for. Nogle teammates der. Bliver nødt til at kaste Nate derned. Okay. Væk. De er alle sammen deroppe på midten. Undtagen ham her, som er hernede. Det var vist meget godt, jeg lige så ham. Oh. Han burde godt vide, at jeg kommer efter ham nu. Det gjorde han også, men prøv at se, selv hvis jeg havde fået ham, så sad der kraftede med en af hans venner derovre, så jeg havde været fucked uanset hvad. Yes, yes. Det eneste, jeg mangler på den her klasse, det er jo nu, når jeg ikke er specialist på, kan jeg jo ikke have lige så mange perks. Og der må jeg sige, der synes jeg godt, jeg kan se, at jeg mangler, Sleight of Hand for eksempel. Okay, ham så jeg slet ikke ham der. Det var vist meget godt, at mine mates lige var gode til at hjælpe. Nu skal jeg væk her, fordi ellers dør jeg den Predator. Der redde det lige mit eget liv ved at hoppe ned der. Og nu kan jeg faktisk få en helvedes masse kills, hvis jeg lige spiller det her smart. Fordi de står alle sammen heroppe. Eller herinde. Gør de ikke det? Det gjorde de måske ikke. Jeg ved, der er en deroppe. Han kunne godt blive svær at få. Nej, hvordan kan det være, at de hele tiden kan overraske mig med, hvor de kommer fra? De satans enemies. Men vi er faktisk kun halvvejs i det her game. Vi kan sagtens nå at spille godt. Uden tvivl. Min højeste streak, det er en Pavlo. Og den er... Er det ikke en 12 killstreak eller sådan noget? Så det er faktisk ikke så højt. Det burde godt kunne lade sig gøre at komme op og få nogle af mine højere streaks. Altså, det er jo ikke vanvittigt højt at få 12 kills i træk. Og især ikke, når min andre streak godt må hjælpe. Altså, hvis jeg for eksempel får et kill med min Predator Missile først, så gælder det imod min næste streaks. Så det burde altså ikke være så svært. Vi har en Predator Missile, den kalder vi ind nu. Herop, vi får kun et kill. To kills faktisk! Yes! Det vil sige, nu har vi min chopper her, som vi lige kan kalde ind. Okay, det er godt nok nice. Nu burde vi faktisk få vores Pavlo. Det eneste, det handler om nu, det er bare, at jeg skal væk i sikkerhed. Nej. Okay, jeg er lige ved at dø nu. Okay, hvorfor får den ikke? Okay, de har ødelagt min helikopter. Det er ikke så godt, fordi så vil de formentlig også godt kunne ødelægge min Pavlo. Men der skal man alligevel lige huske på, at Pavlo er lidt sværere at ødelægge. Jeg mener, at den kræver 2 skud. Så den burde alligevel have lidt tid i luften, hvor den kan få kills. Det er meget rart. Wow. Et kill mere. Yes, der får vi det. Kom så ind med vores Pavlo her til sidst. Den kan lige give os det sidste. Vi har en 20-4 score. Det er jo faktisk okay acceptabelt i en Team Deathmatch, altså. Og vi er jo ikke engang færdige endnu. Vi kan godt få et par kills mere. Det bliver nok ikke mange,
Men det kan lade sig gøre. Og få en lille smule. Ja. Oh. Hold op. Det har godt nok været et interessant gameplay, det her, synes jeg. Det har faktisk været rigtig godt, når man tænker på, at vi ikke startede specielt godt ud. Så synes jeg, at vi er kommet meget godt efter det. Der får vi også en Predator Missile igen. Hvordan jeg kalder den sgu ind, fuck det. Det håber jeg godt lige, at jeg kan nå. Det kan være, at jeg kan få et final kill med den. Det kan jeg ikke. GG, mange gange tak, for at du gik med på den her video. Jeg håber virkelig, at du nød den. 26-4 får vi, det er faktisk udmærket. Hvis du nød den, husk nu at klik like på den og skriv en kommentar med, hvad du kunne tænke dig at se i min næste video. Og så ses vi forhåbentlig. Hej hej.